Børn er noget af det dejligste at arbejde med. Altså, fordi... Hvorfor kigger du på en der tjener, når hun kommer og serverer? Tjeneren? Skal vi bytte plads, eller hvad? Nej. Nej, det virker sådan. Jeg er meget fokuseret. Jeg vil faktisk gerne høre lidt mere om dit arbejde. Vil du det? Ja, det vil jeg meget gerne. Ja, men jeg læser psykoterapi. Rigtig spændende. Det har jeg læst i 5 år. Okay. Det keder dig? Nej. Altså, det virker som om, det keder dig? Jeg sidder og nikker og... Det virker som om, at det er mere spændende, det der foregår i baggrunden. Der er en sort klap her for mig. Jeg fokuserer 100% på dig. Det virker bare som om, det er kedeligt, at du keder dig. Jeg sidder her og kigger på dig, spørger ind til dit arbejde. Og... Det virker som om, du hellere vil være et andet sted. Det... Jeg spørger, om hun er Tinder. Skal jeg prøve at finde... Skal jeg spørge, hvad hun hedder på Tinder, så kan du finde hende? Jeg har aldrig set hende før, og jeg vil aldrig se hende igen. Ja, jeg vil bare gerne sidde her sammen med dig og have en god date. Jeg kan næsten ikke holde ud og kigge på dig. Så grim du er. Grim. Du er grim for mig lige nu. Skulle vi ikke lige... Du er grim for mig. Du er lort for mig. Kan vi ikke bare... Du er ingenting. Du er nul. Du er en fucking idiot. Fatter du det? Nej. Du er en fucking nar. Fuck dig.